Jeg snakker med en ny video her. Ja. Startlag. Sådan. Tag kistene. Jeg har taget kisten. Jeg startede bare, hvor der ikke er ret mange træer. Ja, det er lidt nederen faktisk. Der er en landsby. Okay, er der nogen, der har en pickaxe? Der er en landsby. Hvorhenne? Hvad? Er der en landsby? Ja. Jeg er mester nede for en landsby. Og der er en smed! Det er helt sikkert. Jeg kan godt se den skærm, så jeg tror på det. Nej, der er ikke smed. Du skal bare en grønne. Hvad? Kan du ikke få at alle de får derhjemme? Der er et jungle bramble der. Vil du ikke ville? Det har jeg ikke lige lyst til, ikke lige nu. Men det er fordi, du ved, at vi har brug for det. Kan du ikke lige gøre det selv? Der er lige nogle bogreoler til mig. Jeg bogreol dem. Ej, jeg tror altså lige, at jeg tager Simple Craft på, eller sådan noget. Det lægger helt vildt. Den jeg har på. Ja, den får jeg lige at tage på. Det går mega langsomt. Det ville være vildt snyd, hvis du sådan brugte X-ray. Ja. Det klør på min knude. Det kender jeg godt. Ja, det Jeg er mega. filmede i 2 minutter. 1,5 faktisk. Okay. Nå, jeg kan filme sgu da. Ja. Okay, open to lane. Hello, cheese. Yes. Free the action. Og grunden til, at vi tager cheese på, det er bare sådan, vi kan TP. Ja, faktisk. Og set time. Ja. Nej, sæt time lidt. Det kan jeg godt. Nu har du undskyld, jeg gjorde sidste gang. Det synes jeg var så fint. Willy, har du en økse? Ja, en træ og en... Se, hvis du har en sten, kan du ikke så ikke begynde at tage lidt træ her? Eller over i... Jeg har ikke nogen pickaxe. Nej, du har en økse. Nej, det har Det har jeg. jeg. William har den. Jeg skal have alt det Skal her. vi ikke bygge vores hus her i, hvad hedder det? Eller skal vi ikke bo her i Village? Nej, Hvorfor ikke? det synes jeg ikke. Hvorfor fint, så skrider jeg videre. Jeg kan ikke finde den der jungle bare. Men den er jo lige derhen, Vitus. Ja, men dreng, lige noget, skal vi ikke have nogen får, så vi kan få nogle senge? Jo, og der er får der, Vitus. Der er Ja, 100. Willy, kan du ikke slå den ihjel med din økse? Jo. Så chop. Prøv at se bokket græs, Willy. Sådan finder man bokket græs. Half-drunk. True. Ja, okay, jeg har guldrødkartoffel. Kæft, den er mærkelig, den er texture pack. Den er fin nu. Man kan bare ikke se forskel på træet, kan man? The ship is down. Det er noget, man ikke kan få MMO på det. Til Og jeg sin, hørte det der med, at din ledning til din mus, den er på min musmål. Ja, det er noget med. Ja, det må du også. Det med. At jeg skubber til din mus en gang. Det plejer at være røv. Det lagger stadigvæk. Jeg tror bare, det er fordi, at det lagger, når jeg filmer. Det må også bare være render distance. Nej, det tror jeg ikke. Jeg laver lige min til Quake Pro. Det er så sjovt at have Hey, en Quake. et spørgsmål. Skal vi ikke også have sådan noget med det spørgsmål, det synes jeg. Jo, så skal Jeg synes nemlig, det er et spørgsmål, det skal være. Hvad har I jeres hurtighed på huset? Jeg har den på hyperspeed. Willy har den på 51. Nej, jeg har den på 50. Jeg har den på hyperspeed. Og Silas har den på hyperspeed. Mig selv finder vi over. Det er mega nederen. Hallo, I kan heller ikke forstå, hvor irriterende det er med en G500. Jeg ved godt, det er pisse hurtigt. Især på en stilseriøs musemod. Den er mega glat. Jeg forstår ikke det der med stilseriøst og ustilseriøst. Den er sådan, den er spejlglat. Det er lige før, jeg kan stemme op og glide rundt på den. Og der kommer vist også nogle custom maps. Måske. Det er ikke Det er sikkert. It's not totalt sikkert. Det bliver nok lidt kedeligt at bare se på det her i starten. Ja, det skal være det der. Jeg er ikke god til Det er jeg. Jeg glæder mig til at finde Diamond, som nok er i EP3. Det tror jeg ikke. Jeg begynder først i min hus for røvlang tid. Altså, jeg starter altid med bare at samle røvmanker. Nå, det er også det kunne også være et spørgsmål. Starter I med at bygge jeres hus? Eller Du har spurgt om en. Ja, det er godt for alt kort. Jeg starter med at bygge huset. Gør du? Jeg starter med at rundt indtil. Jeg har 10 uld.
Nej, der er en bat. Fuck. Jeg kan ikke lide deres pyre. Vi har sgu nok. Hvor meget har du? Jeg har 10 uld, så er vi nok til seng. Fuck, jeg skal pisse. Jeg tager min cola med. Jeg tager min cola med. Jeg skal pisse, og jeg tager min cola med. Pisse, mens jeg drikker cola lige snart. Du dør snart, Silas. Nej, jeg vil ikke dø. Okay, min ting ligger op i landsbyen, okay? Tag min ting, de ligger op i landsbyen. Eller, det kommer an på, om jeg mister halv liv, eller hvad jeg gør. Du er fandme god til at leve, hva'? Thank you. Jeg er den eneste, der ikke er død endnu. Jeg er da heller ikke død. Jo. Nej! Jamen, det er du. Okay, min ting ligger inde i landsbyen. Ja. Kan du godt finde derhen? Ja. Og skal vi bygge i swamp? Jeg elsker swamp. Ja, vi skal bygge swamp. Det er mit yndlingsfag. Så skal vi godt ud en sø. Ja. Okay, det der skete, da jeg døde, det var, at der var en creeper på siden af mig, og så sagde den, hej med den der kage, og så sprang den så ud over en klip. Og det var mere end de bloks, som Slenderman tog. Ja, og I skal bare lige vide, jeg har nok nyt skin næsten hver video. Jeg elsker skin. Ja, sådan cirka. Jeg elsker skin. Og jeg ved aldrig. Jeg skal tisse sygt meget. Okay, hvorfor Nu er jeg død. Hej. Nej, du har et halvt liv tilbage. Shit, jeg går det jo. Hvordan kan det være, at du døde? Nå, det er fordi, du hunker. Ja. Nu bliver der låst op. Gjorde der? Hvad? Hallo? Reward YouTube style. Jeg kan ikke vente, at Jonas er på lov med chat. Vi skal have sådan en coke. Og så love. Okay, nu skal I lige høre historien om, hvorfor jeg elsker det. Det er, fordi jeg sender ham. Ja. Det er en helt kompliceret en. Willy, du bliver bare omkring. Du er sådan en byggekilling. Jeg er bare... Jeg er ikke en byggekælling. Jeg er... Du er ressourcehoven. Jeg er ressourcemongol. Ja, du er ressourcemongol. Ja, jeg er altid mongol, det er et godt sted. Nej, du er den mentalt udfordrede. Du holder mig din kæft. Det kalder man det. Retarderet gris. Du er den mentalt udfordrede. Ja, du er grisen, du er den retarderede gris, det lyder som en dik. Fuck, hvad har du lige dine monster på? Det skal ikke være på hard, Det er på normal. Er det? Ja. Jeg røg mig monster. Skal jeg sætte den på easy? Ja, det synes jeg. Okay, det må jeg undskylde. Men her i starten, jeg er ikke sådan den syge monster her. Nej, det er du ikke. Ja, måske. Det er du heller ikke. Hej Silas, vi sidder og diskuterer, hvor god en monster jeg er. Jeg har været her længe, Mikkel. Nå, jeg tror, du synes. Ja, det var jeg også. Okay. Eller, jeg skulle til det. Men Vitus, er du noget af mine? der skete en ting, så min buks blev våd. Nej, det skal vi jo ikke gøre. Har du tisse i bukserne? Nej, jeg har ikke. Spildte du, da du var ude at tisse? Ja. What the fuck? Nå, det er en heksehytte. Er det? Det er en heksehytte. Åh, Det er dig, der skal kravle op i den. jeg kravler op i Jeg den. ved, der er bare aldrig noget heks. Jeg er bange. Er du bange? Hej, Lars. Jeg kravler op i den, Lars. For det er mig, der har mindst liv. Er I klar? Vi dræber den der heks for syg. Der er ikke en heks deroppe, tror jeg. Der er ikke en hekse på easy, er der? Den har en cauldron. Jeg skal jo ikke bo i heks. Ej, Det er sådan et nice sted. Jeg bor der. okay, det gør jeg også. Det gør jeg sgu også. Ja, i min textpack ser det her så sejt ud. Det gør jeg også med mig. Jeg er oppe på taget. Det skal sgu nok være sandt, det var det. Er du Ej. med? Tak for det. Ej, vi skal ikke bo herinde, skal vi? Ja, det skal bare lige være vores lille start. Ja. Og så kan vi... vi kan også begynde at så efterhånden bygge altaner på det, og så gør det mega stort og bygge Jeg det tænker også det der med, at videre op på træerne og sådan noget. helt uret. Der er clay dernede.
Der er helt vildt meget klæde her. Willy, jeg vil gerne have et eller andet. Det vil jeg også. Gå ned og finde noget mine ressourcer, heller. Er det snyd at gå på game mode til fuld stentul? Nej, det er. Jo, det er. Ja. Start tools, det er da ikke snyd. Jo, det er. Jeg kan bare Fordi nu er vi kommet i gang, William. Fint. Ja, nu er vi kommet i gang. To chat. Chat. To chat snyd. Det gør jeg Vi altså bor ikke. stadig deroppe. Det gør jeg altså lige, er det ikke okay? Take vi går lige på game mode, fordi jeg synes... Det gør I, ja. Okay. Jamen, er der nogen... I må også lige skrive, at snyd og til stensyns, altså det er sådan lidt... Det er game mode, eller det er, hvad hedder det? Det er, Jeg glemte, jeg skulle det. hvad er det nu? Minecraft for noobs. Så blev det helt stille. Ja. Okay. Ja. Jeg tager også lige 30 fakler. Du er lige på Nej, af. Willy, det er snyd. Willy, jeg har noget på. Jeg har taget... Så. Der er slime. Nej, jeg glemte lige sgu. Undskyld! Jeg troede, du var heksen. Der er ikke nogen heks. Undskyld. Det klarer vi nok, dreng. Du tænker bare. Willy, vi skal seriøst bare til at have lavet nogle hvad hedder de? Fakler. Nej, ikke fakler. Ikke Rasmus, siger skynd dig, fordi der er skelet efter mig. Ja. Willy, du skal lave en seng, og det skal være din. Okay. Willy, du har ikke taget fragt noget. Nej. Har du taget mit uld? Ja, du har mit uld. Nej. Nej, William har mit uld. Jeg har bare slimeballs. Jeg er bare slimeklunker. Stop, jeg skal pisse, men jeg har ikke lyst. Hvor længe har vi? Ej, Vitus, vi har ikke filmet over tid, vel? Nej, fordi den ringer. Nå, okay. Og videoen bliver kun til 13 minutter lang. Har du, Vitus, har du noget kul? Der er Du har skudt lige røven. jeg havde et. Nej, det har du. Må jeg få det? Okay. Hos Vanstik. Husk. Jeg skal bare lige hurtigt placere vores seng. Så. Ja, det skal jeg. Jeg vil gerne i Så seng. Willy, kan vi ikke sige, at vi stopper videoen, når vi går i seng? Nej. Nej, det er ikke en ordentlig måde. Nå jo, så kan det være en... Hvad skal vi så sige? En aften. Jeg kan godt En se. aftenkalender. Nej, prøv at vente, jeg gider ikke sove. Jeg vil gøre snart. Jeg kan ikke hoppe. Der er ikke højt nok en hekse. Jeg synes, Vi skal have lavet større. jeg synes bare, vi skal bygge sådan en by, og så skal det her være bryggersæt. Okay, jeg bliver dybt. Jeg har virkelig ikke noget. Har vi noget? Ja, jeg fik det efter jeg sov. Jeg har nogle carrots. Har du super? Willy, dem Au. skulle vi have en farm med. Ja, hvad nu? Slime! Nej, jeg synes, vi går ud og slæger rundt. Der er en creeper, I må gerne mine lidt også. Jeg går lige ud på bitch. Okay, jeg har et halvt hjerte tilbage. Jeg tror ikke, det er det, jeg gør. Willy, hvor mange carrots har du? Hvad? Hvor mange carrots har du? 14. Kan du lige give mig bare lige en? Eller Jeg skal bare lige hurtigt gøre nu. Vi skal bare have en tilbage. Det den skal vi have. Jeg er glad for, at det ikke er interviews, fordi der sker der jo det der... Hvad? I er nok tid nu. Har vi? Ja. Ses YouTube! Nej. Woo!